Ben haber söyle. Fordi Leila, hun er ude og lave noget. Det kan du glemme af, ikke? Det kan du glemme af, ikke? Det kan... Nej, det skal jeg ikke. Så skal det bare se. Nu når vi har fået etableret frøken Leila, så skal okay, Mrs. Leila. Så skal vi ud i en lille smule magi. Og jeg har her et... Jo, det har jeg her. Et stykke snapklud. Leila, stop. Nej, det er et stykke magisk klud. Det vi gør, det er, at jeg tager den her. Prøver den. Pusser din næse. Nej, Leila. Stop. Ja, vi tager den her, prøver den ud i hånden, og så får vi den til at forsvinde. Men til det skal vi selvfølgelig bruge en tryllestav. Det er mit job. Yes, det er dit job. Et stykke tryllestav, så skal vi bare se her. Ja. Et stykke tryllestav, og så... Det er ikke nødvendigvis størrelsen. Nej, okay, Leila. Så tager vi tryllestaven, og så svinger vi den. Krokus, krokus, filokus, bolle med krokus. Yummy. Ja, Leila. Leila! Så er det som om du lige har tænkt at måle ud igen. Jeg har målt. Der står det. Ja, så går jeg lige lidt til siden her. Sådan der. Så siger vi nemlig... Krokus, krokus, filokus. Så står lige og stritter lidt med armen deroppe. Stop. Stop, så sagt. Så kan I se, på magisk vis er tryllekluden forsvundet. Ja, det kan jeg godt se. Ved I hvad? Jeg tror, vi har en lille problem. Ja, den er
for lille. Hvad tror du, I skal bruge? Det skal være bejster. Tryllestav. Okay. Det her det er en ordentlig krabat. Vi tager... Ja, det var bedre. Vi tager tryllekluden her, propper den ned i hånden, så vi... Ja, vi propper... Så. Du siger selv, at tryllestav bliver længere, så skal du også gå lidt længere væk. Ja, okay, sådan. Slå til med det der. Ja. Det er også for godt. Tak. Ja. Så kan I se, så er den på magisk vis forsvundet. Det var nice. Lige det der, det kan jeg da godt se. Jeg tror, vi har en lille problem. Ja, den er alt for lille. Ja, hvad tror du, vi Den skal skal bruge? være meget større. Så må vi ud på at fjerne og kigge. Okay. Jeg må lige se, om der skulle være noget herude. Nu skal I bare se, mine damer og herrer, piger og drenge. Vi tager tryllekluden. Rulle og lad det en ordentlig krabat, det Så der. tager vi det og propper ned i hånden. Kan I alle sammen stadig se den? Sådan der. Så tager vi den på. Wow, okay, Leila, stop. Leila, hold den i ro, sving sådan med den der. Stop. Ja. Godt. Så tager vi tryllekluden her og propper den ned i hånden. Nu har jeg nogle lyd, du står for tæt på, kan jeg Ja, det kan jeg da åbenbart også godt mærke på det. Jeg tager lige et skridt sådan der. Ja, sådan er det lidt Så bedre. skal vi se. Så tager vi tryllekluden her og propper den ned i hånden. Så. Den er heller ikke helt god der. Så tager vi... Jeg se. På den måde er der ingen problemer i dag. Jo, der kommer musik til dig her. Kunne tænke at se et sindssygt svært nummer. Se et egentlig helt vildt svært nummer. Sådan skal det lyde. Jeg ved hvad, så vil jeg gerne præsentere et nummer for jer, mine damer og herrer. Det er måske verdens sværeste jongleringsnummer, nemlig jongleringsnummer med intet mindre end Rui. En bold på en gang. Ulala. Skal I bare se her. Kom her. I ser faktisk lige decideret skuffet ud. Er det for nemt det her? Skal det være sværere endnu? Ved du hvad? Ingen problem. Jeg kan nemlig lave det dobbelt så svært, nemlig jongleringsnummer med intet mindre end 2 bolde på en gang. Ulala. Skal I bare se her. I ser faktisk skuffet ud.
Nu skal I være helt ærlige. Er det for nemt, det her? La la. Skal det være sværere endnu? La la. Ved du hvad? Så laver jeg det dobbelt, så kom bare tilbage igen. Jeg gør det sværere alligevel. Bare kom tilbage. Jeg gør det sværere nu. Ej, der røg min selvtillid. Nå, ved du hvad? Jeg gør det alligevel svært. Jeg gør det dobbelt så svært. Nemlig simuleringsnummer med intet mindre end 2 bolde i. En hånd på en gang. La la. Det kommer her. Og det her, det kan jeg blive ved med rigtig, rigtig længe. Faktisk lige så længe, så I kan lade være med at klappe. Ja, det kan være lang tid. Tak for det. Yes, højt publikum, stop bare med at klappe. Hold på hat og briller, for her kommer intet mindre end bold nummer 3. Øjeblik. På det vent. Jeg tror, der er sket en fejl. Det er simpelthen fordi, jeg har glemt at give slip på den ene bold. Men før jeg giver slip på den, så skal jeg lige hen ind imellem de 2 andre. Det kommer her. Nå, det er også en fejl. Jeg prøver lige et andet system. Jeg smider den over på den anden side, og så giver jeg slip. Det kommer her. Det forstår jeg til, hvilken huden jeg fis af det her. Men det er heldigt. Jeg har engang gået på en fransk cirkusskole, og der sagde de til mig, Mr. Big sagde de, du starter altid med 2 bolde i den ene hånd, og 1 bold i den anden hånd, og så giver du den gas. Kunne I tænke jer at se det? Ej, hvor er I bare sidder og lader. Og så kommer det her. Ja. I ser meget skuffet ud stadigvæk. Vil I hellere... Jeg prøver at vente. Jeg skal ikke klappe af pligt. Vil I hellere se et trick? Jeg vil godt vise jer et trick. Og så skal jeg bede om at holde øje med den samme bold på samme tid. Nemlig den gule bold. Når I har fået den gule bold, så følger nogle af det avancerede system. Og så kommer vi direkte videre til Le Grande Finale. Hop, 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 hop. Ja, så jeg var lige ved at tabe den ene bold. Hvad? Nå, det er det. Nå, nej, det er den anden bold. Det er den ene bold. Men ved I hvad? Jeg tror, vi skal stoppe for simulering for nu. Jeg tror i virkeligheden, I skal have et stykke finkulturelt lille stykke musik her. Vi vil nemlig rigtig gerne have lov til at præsentere for jer en rigtig, rigtig flot komponistnummer. Og her kommer han, mine damer og herrer. Giv en stor hånd til komposten Mr. Las Vegas. Så jeg skal bare lige finde det, for jeg er virkelig travlt at lige finde det frem herovre. Kommer der. No. No. 这样子。嘘。这里。No. Ew. So, ihr better get seven. Get seven.
Sikkert en omgang.